Her kommer Embrace. Det bliver også bare godt at komme hjem til mor og far og slappe af og lave ingenting. Ja, lige præcis. Vores far, han er jo taxichauffør til hverdag. Og så er det så fedt, at han kommer pyntet op i sin egen bil og henter os. Ja. Og hvor skal vi hen? Lige tæt på, lige om... Prøver du at tale udenom, eller? Gågaden. Må du køre her? Ja, må du køre her? Hold nu. Det er fantastiske klassekammerater og gylvenner og... Ja. Det er sindssygt. Men det er jo vanvittigt fedt, at Holstebro bakker os meget op, fordi det var der, hvor vi er opvokset, og det var så dejligt at have så meget støtte. Nu skal vi bare hjem til mor, sammen med mor.